At være en dygtig studerende er, at man kan tænke selv, og man tager selv ansvar for sit eget studie. Forstået på den måde, at du kommer fra måske et miljø fra gymnasiet, hvor du er vant til, at du lærer en masse ting, og her skal du lige pludselig til at tage ansvar og vurdere selv, hvad tror du er den sandheden, hvad for nogle teorier vil du bringe i spil. Og det er nok primært det, der er en god studerende derudover, så skal man selvfølgelig lægge rigtig meget arbejde i det, og brænde for det faktisk også er en vigtig ting.